Jeg kommer lige tilbage om lige lidt. Kommer tilbage om lidt. Jeg skal lige have noget vand. Jeg er tilbage. Okay. Jeg køber i dag, når min mor kommer. Okay. Tak for det. Jo. Hvad? Nej tak. Bro, hvad fuck er det for noget hår? Jeg gider ikke være der sende med. Jeg har 19% chance, og så bliver jeg igen. Okay, så jeg stopper bare. Candy set. Hvad mener du candy set? Jeg kigger lige. Jeg spiller lige. Hende der, hun dræber os. Hun dræber os. Dræb ham! Der er ingen, der finder mig her. Jeg er vildt godt skjult. Dræb ham! Kom så! Fuck, jeg fik et chok. Jeg kan næsten ikke høre det. Jeg har skruet helt ned for min lyd. Jeg har skruet helt ned for min tid. Jeg kan ikke høre det. Okay. Ikke for noget, men det lød som en søster, der skreg. Ja, det var altså my bad.